har et virkelig flot på denne årstid. Der er noget, jeg bliver nødt til at fortælle dig. Du har sikkert set den komme. Bare sig det. Som du sikkert har lagt mærke til, så er mig og Liv begyndt at snakke sammen. Hvad du vil sige? Mig og Liv har følelser for hinanden, så jeg tror ikke, vi kan være sammen med. Hvad? Thank you.